Hej, velkommen til min kanal. I dag... Hvad? Så everybody. Ja, okay. I dag har jeg tænkt mig at lave sådan en make-up challenge, den er okay, min kat. Hey, Ja, everybody. okay, stop så tast. Hvor at mig og min bedste veninde Natasha kommer fra hen. Vi vil lave bind for øjnene, hvor man lægger make-up, ikke? Så ja, jeg tror bare, vi begynder med Og vi har udvalgt nogle ting. Udvalgt, fordi jeg har så mange ting. Øjeblik, nu må jeg komme hjem. Så er vi back. Ja, We are vi er back. tilbage. We are jeg back. skal lægge på Natasha. Vi har udvalgt nogle ting. Ja, vi har. Og jeg blander dem lige rundt bagefter. Ja, vi gør. Så. Men det er sat. Du skal også huske at sige, hvad det er, du tror, du bruger, og hvad det er. Og så viser det til kameraet. Okay. Okay, i gang. Ja. Jeg tror, Det første, hun vil bruge, er... mascara. Tast. Der var du. Ja, det skal lige vise, hvad du bruger. Hvor er kameraet? Nå, jeg tror det var der. Okay, mascara. Jeg rammer dig ikke. Kom nu, hvor hælder det. Lækkert. Og næste side. Hvad? Ja, okay. Hvor er dåsen? Og det kløb nøgen. Så er det godt. What's up? Okay, det her, det er i hvert fald en eyeliner. Ikke mit hår. Nu knækker den sgu da. Ej, hvor jeg lækker. Lidt væk. Legs. To legsi. Det her, det ved i hvert fald, hvad jeg er. Hvad tror du selv? Og en skygge. Nå, jeg havde nu sagt øjne. Det skal du ikke bruge min way. That is eyeshadows. So the eyeshadows. Ja, jeg troede, det var noget andet, men ja. Mr. Carl er lige kommet ind i stedet for. Og startede den? Ja. Indtil videre har vi brugt... I'm so sorry. Godt. Hvad er det her? Det er briller. Nå. Indtil videre har vi Godt. brugt Hvad? eyeliner. Vi har brugt eyeliner, og vi har brugt... Og nu bruger jeg den her. Jeg fik det i munden. Adklamt. Skal der mere? I'm so beautiful. Læg den væk. Det smager klamt. Og øjenskygge. Det smager klamt. Øjenskygge. I'm so sorry. Well, let's... Øjenskygge. Og øjenskygge. Sådan der. I'm so beautiful. Can you... Har jeg brugt see den? that? Nej. Men den dåse har jeg brugt. Du skal herover. Der. Det ved jeg godt, hvad og hernede. Nej, hernede. Det har langt bronzer. Hvor er pensel? Der. Godt, vi starter med highlighter. Hvad har du gang i? Highlighter. Og så skal vi have, hvad det hedder, blush. Og blush. Og så skal vi have bronzer. Hvorfor er du helt derude? Er der mere? Ja, det er. Ja. En til. Er det ikke en til? Jo. Der er 2 ting nu. Eller 1 ting til. Den skal du ikke bruge til. Den der.
tror du, det er? Det ved jeg ikke. Pudder. Åh. Okay, færdig. Du manglede altså noget, men okay. Du brugte det her som mascara igen. Undskyld. Du længere ikke kigge på dine øjne. Du er lidt hævet. Og blushen brugte du som highlighter, du røg nedad. Så jeg lige, hvad du brugte blush som blush, men du lagde alting herover. Der er næsten ingenting herover. Jeg kan dog nok se noget. Okay, det er ikke på mig. Jeg skal lige... Nej, det er ikke dem her. Det er dem der. Okay. Skal vi plads? Vi bliver plads. Ja. Det er jo ikke noget. Hvad synes jeg? Jeg synes, den smukkeste. Så bind folkene, så blander jeg. Der var noget ned. Højst. Hov, min børste røg i skraldespanden. Hvor er jeg henne? Du er her. Stolen. Godt sæt dig. Hej mennesker i... Det er forkert vej. I ved, jeg har altid været her. Ja. Hvorfor ligger jeg i din sæk? Hvad havde du der? Der er været lige ned. Så er det noget mørkt. På bordet. Der er det her på bordet. Ja, okay. Bare tag ting. Tag ting. Ja, det er altså ikke bordet. Au. Vi bruger den her ting. Det her, det er en... Hvad er det? Det er en... lipgloss. Der skal ligge på din læber. Jeg vil ønske, det var. Nej, vent. Det er sgu da mascara, det. Jeg kan ikke se noget, men... Nu ligger det bare som en blush. Eller en læber. Jeg har bange for, at rammer mit øje. Der var din læber. What's happening? Det er min mund. Det smager faktisk ret dårligt. Så vil jeg bruge den her. Den her ting. Og det her, det er vist... Hvad tror jeg, det er? Det er åndskyld. Hvor mange den her her? 10. Og 30. Så brug børsten. Hvad sker der? Nej. Der er ikke i håret! Ja. Ja. Så er det her, og det er til øjenbrynene. Bare det var. Og så bruger den her puderbørste til øjenbrynene. Jeg ved ikke hvorfor, men så tænker jeg, at det fungerer rigtig godt. Hvor er du? I'm done. Og det var så lige det, jeg har puttet puder i. Ja, du er virkelig færdig efter i dag. Vent lidt. Der er jo ingen eyeliner. Hvor er eyelineren? Der er eyelineren. Har jeg brugt det her? Har du? Nej. Ligger de ting her, jeg ikke har brugt? Så jeg bruger eyeliner. Intet mindst en eyeliner.
Det her det puder. Det her, det er læbe. Royal Lips. Det tror jeg nok. Så bruger vi det her. Det her, det er en... den der blush highlighter. Hvilken børste leder du efter? Den der puderbørste. Nå, puderbørste. Ja. Laver du? Er du klar? Ja. Er den tændt? Ja. Der er også mennesker. Jeg er glad for, at I kunne vende tilbage. High five. De kan ikke give dig high five, ikke? Og det simpelthen er den forkerte vej. Jeg er glad for, at I vil komme og se mig. Optaget. Okay. Gå det bare videre. Det er bare det, hvor det bruger vi af highlighter. Au, for helvede. Stop med at slå mig. Og hvad bruger du nu? Nå, altså, jeg er ikke færdig med highlighter. Og nu er jeg på blå bronzer. Det er en bronzer. Ligger der. Vi bruger noget blush. Der og der. Er du med? Ja, faktisk. Hvad? Den skal vi ikke bruge. Det har jeg brugt. Den her. Jeg fik det i munden. Er du færdig? Ja. Okay. Jeg kan næsten ikke se en skid. Jeg kan ikke se. Ja, det er som i skræmme ansigter. Få så briller på. Jeg har fået kedeskæg. Ej, jeg står Med en mascara. Jeg har fået kedeskæg. Kedeskæg. Ja, det er så også. Må jeg lige se det? Det var bare et kedeskæg. Har jeg ikke været det et par gange? Nå, men det var så alt for den gang. Jeg håber, I kunne lide videoen. Skriv gerne ned i kommentaren, hvis jeg skal have hende her med igen. Og I må også godt abonnere, like, og så kommentere idéer til en video. Hej. Hov, vent lige også lige abonnere på min kanal. Ja, Natasha Dyrgaard. Farvel.